Nej, nej. Fri fra sur. Han har også fået et eller andet i halsen. Lige nu? Nej, men han har rustet lige siden. Nå. Den der måde, de gør det på, det er så overdrevet. Det er anstrengelse. Ja. Hej, skat. Du er fisk i på, skat. Hvad sidder det her? Rolig, Chicha. Rolig. Chicha. Det kan da godt være, ja. Du skal være sød med her. Ja, det er lige så kører, man. Det er godt, der er nogle ting, han kan gemme sig bag. Ja. Så jeg lige kan få et pust. Ja. Hvad? Ja. Det er så sødt. Ej, der er altså blevet tykkere. En lille bjørn.